Vandvand ikke, men det er jo... Christian, hvordan... altså åen, den er jo... Den er en meter bred. Hvordan kan det så være, at du, satte den i der? Det er fordi, at der er ikke så meget strøm derovre. Strøm går her, og jeg måler midtstrømslinjen op jo. Det er jo der, hvor skellet er. Så hvor vil det sige, at du vil sætte den i henne? Hernede i åen? Jamen strømmen. Den går sikkert her, ikke? Og der, hvor den går.